Så er det blevet tirsdag, og vi er på vej ned til bussen. Vi skal ind til i klapvognen, jeg kan slet ikke snakke. Vi skal i vuggestue. Jeg skal lige se, hvad klokken egentlig er. Okay, først gå om 20 minutter, så vi gik lidt før, så, men jeg tror også, der kører en bus inden da. Nå, så kan vi lige så roligt, så har vi ikke travlt, så kan vi gå stille og roligt. Men vi skal i vuggestuen i dag, ned og aflevere hende, og så skal vi desværre ikke hente hende. Det gør Frejas mor. Hun henter hende, så skal vi have hende igen fredag. Men indtil fredag, der ved jeg ikke helt, hvad vi skal lave nu. Det er morgens aften i overmorgen. Så om der er nogen, der rigtig fejrer det. Der sidder, det er der jo. Det er der jo, der er folk, der fejrer det. Nå, men fuck nu det, vi skal afsted. At stige afsted. Åh, alt det tisvær. Så er vi lige stået af bussen, vi er snart fremme. Og det er bare virkelig, fuck det glat her, mand. Virkelig noget rabarbervær det her, mand. Nu skal vi bare lige op og faglevere hende her tykke her i vuggestuen. Og så så skal jeg lige finde ud af, hvad jeg gør. Jeg skal i hvert fald lidt i varmen med det samme igen. Lad os faglevere hende her. Så vi får afleveret hende. Det er koldt. Jeg tror, jeg skal op til Mathias, så der vil lige se, hvad de laver. Og så skal jeg hjem, for jeg mener, at der kommer en pakke i dag. Ja, det burde der i hvert fald. Jeg venter to pakker. Så faktisk. Nej, to pakker venter jeg, så det burde. Nej, tre. To pakker. Så det skal jeg lige huske at komme hjem og se, om det er kommet. Hvis de kommer i dag. Men nu skal vi først være ind i varmen som det første, for det er satan ind og koldt, man. Klokken den er blevet lidt over 11, og nu skal vi ned, og jeg skal i hvert fald ned og have noget morgenmad. Skal jeg have noget morgenmad nu? Den er 20 minutter over 3, og jeg har fået en besked om, at der er kommet en pakke hjemme ved mig, så skal jeg smutte derhjemme. Fuck, det kan jeg allerede mærke, at det er koldt udenfor. Skal vi bare hurtigt komme hjem i varmen? 3, 2, 1, nu! Åh, det er koldt! Det, jeg havde købt, det var egentlig et linskab til mit andet objektiv, men jeg fandt linskaben lige efter, jeg havde købt den, bestilt den, når den var blevet sendt. Så kan jeg have den som ekstra, hvis den anden bliver væk. Så bestilte jeg til det her objektiv her, jeg købt bare sådan et UV-filter, sådan billigt et, bare til sådan beskyttelse af det. Det vil jeg lige sætte på nu, fordi at så ridser jeg ikke selve objektivet, altså så ridser jeg ikke op, fuck, jeg er lidt træt lige nu, så ridser jeg ikke objektivet, hvis nu at ja, når jeg er ude og bruge det og sådan noget, fordi det er ikke så tit, at jeg har lens, hvad hedder sådan noget,
det der, jeg lige viser. Det er ikke så tit, jeg er sådan lidt her på objektivet her, fordi at, ja, hvis jeg skal til at tage det af på, så smidt taber et eller andet dumt sted eller andet. Så der har jeg sådan et UV-filter her på i stedet for. Nu burde det gerne bare passe på. Det er godt, og der er en lille støvkasse i. Sådan der. Jeg kan se, der er lidt støv på den, det må jeg lige pusse af. Nå, super. Det er bare sådan en billig version. Men det er meget rart lige at ligge ned. Den passer så kun på det ene objektiv, jeg har, men fuck nu det. Det er fint. Jeg er rimelig træt. Jeg tror, jeg vil sætte mig til at se lidt YouTube og sådan noget. Og så ses vi om lidt igen. Klokken er 9. Jeg er lige vågen, jeg bare faldt bare i søvn her. Jeg har ikke fået lavet en skid. Og nu er dagen bare over. Fuck noget lort, mand. Jeg har ikke, altså, så er dagen bare forbi. Fedt. Og jeg tror, jeg bare jeg slutter vloggen her for en dag, for jeg får ikke noget andet. Tak fordi I så med, og vi ses i morgen. En lortet dag, men så slutter den. Jeg hader, når jeg kommer til at sove sådan på det her tidspunkt her, for så har bare lige sovet hele dagen væk. Ja, vi ses i morgen. Så vi ses i morgen, ikke? Og til en ny vlog. Hej hej.